Hvor den her. Har en lille luftdel her. Her er det i toppen af hver glas, der er en lille kontraventil, som der lufter ud på den korte slange. Og så den lange, den går ned. Og så presser fugten op igennem toppen af glasset. Og ud igennem kontraventilen. Ja, det hele, det kører på den her lille fætter her. Det er bare en lille luftpumpe. Som der så kører på en lille timer, ikke? Og det står bare fint at passe sig selv.